Vores projekt, branding og åndssad, musiklinje, krydset parret, i det her tilfælde med mediefagslinjen, der har vi valgt at lave en musikvideo, hvor vi laver vores egen musik med vores egen tekst, og så sætter vi nogle billeder, noget video på, og det er så det vi kalder en musikvideo. Bagom det vil der være en dokumentar, som er Kasper, jeres kameramand. Det er hans projekt. Han vil sørge for at følge mig nøje 24 timer døgnet rundt de næste 4 dage, for at se processen, hvordan det fungerer, hvordan sådan et AT-forløb egentlig kan gå. Hvordan man går fra ingenting til et helt imperium af et syndflod af gode rim og musik, der bare harmonerer sammen i den bedste klang. Det er lidt det, vi prøver at opnå her på de næste 4 dage. Vi regner med, at den her dag i dag vil gå til noget tekstskrivning, noget brainstorm, noget udvikling af idé, og til måske, hvis der bliver tid til det, en lille smule interview til rapporten, eller dokumentaren, og måske også at bækse lidt rundt med noget beat og sådan noget, fordi vi skal også have et beat til den her fantastiske sang, som før nævnt skulle blive en syndflod af melodi og ord, der bare harmonerer. Ja. Dag nummer 1. I dag så står den i det kreative tekstskriberende tegn, hvor vi skal have lavet noget tekst. Vi skal have fundet ud af, hvordan vi vil brande OG. Hvad skal vi sige i den her tekst? Hvordan skal vi formulere os, og hvordan kan vi på bedste måde kreere en tekst, der virkelig brander OG? Fortæller om de gode og de dårlige ting, stereotyperne og fordommene, og dem har vi så tænkt os at prøve at afkræfte. Det er det, der kommer til at ske i dag. Action. Som I kan se, så står den nu i tekstforfatterens tegn. Det betyder, at nu skal MC Emse, Emi H, Mr. Mortens, Mr. Gade, kan du vælge? kært barn af mange navne. Han skal i hvert fald til at skrive noget tekst. Jeg regner jo med, at det kommer til at gå pisse hurtigt. Altså, det er OG, der er jo ikke andet end positive ting. De strømmer jo bare ud. De venter bare på at komme ud af min hjerte og ned på det her papir. Fordi der er simpelthen, altså, det er jo fantastisk skole, og kreativiteten, den er bare ved at springe ind i mig. Fuck, man! Det var så slutningen på dag 1. Som det nok kunne ses, så blev jeg ikke helt færdig med rappen endnu. Så til i morgen, der skal der noget seriøst tekstskriveri i gang, og så må melodien også kunne nås i morgen, så vi stadig kan overholde den tidsplan, som måske er rykket lidt tilbage. Men det ser stadig godt ud, det ser stadig lovende ud. Tak for i dag. Kan I have det, som I ser ud? Så vi er kommet til dag 2. Vi er ikke helt færdige med tekstskriveriet, så i dag der vil vi gerne blive færdige med rapteksten, og så skal vi have gang i melodien. Planen til videre er, at vi venter lidt med musikvideoen, og så må vi se, hvor langt det bærer os hen. Jeg er endelig blevet færdig med tekstskriveriet. Så nu er vi gået i gang med at tjekke op for noget melodi og øve det her igennem. Så helt sikkert, det er hvad der skal ske i dag. Så er dag 2 overstået, og så er billedet klart, vi har teksten klart. Nu er det så i morgen, at indspilningen finder sted. Og når vi så har fået indspillet, så vil dagen stå i musikvideoens tegn. Vi skal have produceret en musikvideo, der fuldstændig fanger publikum. I kommer aldrig til at se noget mere dramatisk, mere spændende, erotisk på en mere satirisk måde end nogensinde før. Det her, det shit. Det bliver fantastisk. Det bliver vanvittigt. Det bliver usætte ord påligt. Ja. Vi er så blevet færdige med musikvideoen og dokumentaren.
Tusind tak, fordi I alle sammen ville kigge med. Det har været en fornøjelse. Hilsen Emil og Kasper.